Den er fin! Skal jeg få den ned? Åh, den er genial. Lad mig få den ned. Okay, så lad den flyve. Ja, du skal lige have den. Nej. Jeg vil også gerne have henover. Du skal ikke højt nok, mand. Nej, han er faktisk nord, mand. Kom herover. Hvor helvede. Igen, mand. Der er ikke engang faldet. Det er det eneste, der brænder nu. Træk nu over, af. De kan ikke tænde. Træk. Jeg trækker. Godt, så prøver vi lige en ny. Det flyver da i hvert fald. Ja, det gør Hvorfor fanden, at den skal sgu da flyve helt ud i universet? Det skulle være den nye Sputnik. 2. Eller her vil jeg nok ikke. Victor, du må ikke stramme snoren nu. Fuck, det siger du ikke. Hey, hvor stærkt. Hvor er det sygt glad, det der. Skal den ned? Pas på, Victor, det går stærkt. Den må ikke komme op i... Den må ikke komme op i vinden. Der, jeg har den. Fuck, den er genial, den der ballon, mand. Den er mere engang bedre end de andre. Alle. Woo! Du skal ikke derovre, ikke? Nej, jeg prøver lige at stoppe. Nej, var der ild i siden. Jeg kan ikke holde dem, jo. Okay, så træk den ind. Træk den lige stille ind. Lige så stille. Lad mig få den ned. Nej, den er ikke over træet, ikke over træet. Nej. Så løb den, hva'? Nu, lad den Flyve. Lad den hænge nu, den er stille nu. Jamen, den må ikke komme op i vinden, Victor. Den må ikke komme op i vinden. Det der. Ja, ned. Den skal ned. Fuck, det ser sygt ud, mand. Nej, den er pæn der. Lad den blive der. Jeg siger til dig, at den bakke, den er god. Vi har lavet den Den bedste. er thumbs up, man. Det er fuldstændig nej. Fuck, det er Det er meget mere rigtigt, fordi man kan se det. Ja, lige præcis. Den er sat i fuld bakke der. Sagde til dig, der skal nok ned i. Det sneer meget, mand. Eller også var den. Det er fucking omvendt, det er 10'er, mand. Hvor er hele klassen? Den, de skal det er Stens, jeg vil sige, det er skoleprojektsmænd i Folkehuset. Nå, kan du ikke lige fjerne det der? Ja, helt sikkert. Skal jeg få den ned? Og vi laver sådan en her til Roskilde, Daniel. Ja, på den... Jamen, der er nok ikke mere brændstof i. Jo, det er bare fordi, den tager det vind. Har du ikke fulgt nok på? Mere! Se lige, hvor meget der er, men det brænder helvede til godt. Nej, du kan regne. Der går ild i den, Victor! Victor! Nej, hvad for fanden? Man er lige det. Jeg kan ikke se en skid, mand. Skal ikke ned? Ja, der går snart ild i den. Den skal ned. Nej, ikke ild. Der skal ikke bruge det til noget. Der går snart ild i den. Ja, præcis. Få den ned. Nej, få den ned, Victor. Nej, ikke om juletræet. Jamen, hvordan skal ikke træet? Gør den ned på det træet. Altså, det brænder altså lige op af det. Det er pisse godt, man er brændt. Jeg forstår ikke, hvad der kan, men... Jeg var bange for, at vi mister den. Det er også lige meget. Er det ikke det, vi får? Nej, det ved jeg ikke meget. Han har prøvet at give mig noget sne, hvis du lugter dig med. Ja. Okay, jeg har så. Kom med det så bare. Ja. Nej! Ja, Nej, du kan ikke puste den ud. sådan er den. Ja. Nej! Ja! Sådan. Nej! Den kan altså Jo, ikke. bare den smelter. Det brænder helvede. Det her, det er... Du står kraften bare klo. Fordi jeg har lært sådan noget godt brænde, så. Nu er det ikke. Yay! Woo! Må jeg skyde den nu? Prøv lige at fylde noget mere sne. Så Lak, prøv lige at tage sne på de. Vi er det eneste, der har formået at få en ballon ned igen, jo. Ja, vi skulle da også. Det er jo det, der er nice. Det der svedigt, den skal lige op og vende. Og Ja, nu kommer vores ikke heller ikke så langt op, så. Ja. Top notch. Morten, det er godt at se, at du gør noget for skolen og for gruppen. Lige det, du tager virkelig ansvar. Chico, husk lige mere skønt. Det er fint. Jeg skal bare få det inde på øjnene, der er fyldt med alt muligt snak. Den er tung. Tak for hjælpen, Victor. Tak for hjælpen. Det synes jeg fandme, det var godt, det der. Det var fandme sweet. Der var lige et tidspunkt, der ikke troede, vi kunne
Selvfølgelig kunne vi få den op. Vi kan altid få den op. Nej, jeg ligger klassen af det. Det vil ligge herude. Det kan være, var lidt sne. Du skal ikke filme mere da.